Yeah. Jeg er Mr. Mikkel Mund, ham de peger finger af og siger, se lige ham, den er vist helt gal. Han er langt ude, han kommer sgu ikke tilbage. Skulle have trukket stikket ud af Mikkel, hvis det stille af. Men så tjekker de tracket, glemmer det pis, de sagde. De siger, ah, ham gør jeg godt nok ikke blive pisset af. Han er det flyveste, sygeste, ny shit i dag. Og hvis man pisser på ham, ved man, han vil pisse tilbage. Før var det et problem, jeg ikke var som de andre. Nu siger de, det var for fedt og giver mig komplimenter. Før der havde jeg brugt mindst 10 sidste chancer. Nu skal jeg bare slå på tråden, hvis der er noget vi mangler. Hvad fint sker der? Helt ærligt kunne de skam sig. De er nogle sladertanter. I skolen fik de lammer. Og når de starter det der pis, der er der dårlig karma. Så kan de æde en pik, ingenting får de fremmer. Det er bare teater, de går med masker nu. Det er bare et spil, de har noget skjul. Ja, de lader som om at det er cool. De er bare nogle falske fjolser, jeg kan ikke holde det ud. Det er bare teater, de går med masker nu. Det er bare et spil, de har noget skjul. Ja, de lader som om at det er cool. De er bare nogle falske fjolser, jeg kan ikke holde det ud. De der rap-idoler, de er bare nogle skuespillere. Og de overkompenserer for de usikre. De har cool og glemmer ikke integritet. Den er de solgt for længst, den frygt for ikke at blive set. Det værste der kunne ske for dem var at blive glemt. Deres eksistens bygger på at være kendt. Deres talent det forsvandt for længe siden. Nu satser de bare på at få nogle hits ind på hjemmesiden. Den simple forklaring det mest marketing. Det kejserens nye klæder, ikke nogen andre ting. Kald dem harlekin, for det er tragisk komisk. Før elskede de studiet, og nu er det klaustrofobisk. Så det er logisk, de ikke stikker til nogen. Men bare gør det sikre som at knip med kondom. De er et symptom på at branchen er syg. De var fremtidens lys, nu de er i vejen for det nu. Det er bare teater, de går med masker nu. Det er bare et spil, de har noget skjult. Ja, de lader som om at det er cool. De er bare nogle falske fjolser, jeg kan ikke holde det ud. Det er bare teater, de går med masker nu. Det er bare et spil, de har noget skjult. Ja, de lader som om at det er cool. De er bare nogle falske fjolser, jeg kan ikke holde det ud. De der falske fjolser, de spiller roller. De er ligeglade med kunst, de vil have dollars. De kunne lige så godt sælge Lego-klodser. Målgruppen er den samme, hvor de sjoller. De der falske fjolser, de spiller roller. De er ligeglade med kunst, de vil have dollars. De kunne lige så godt sælge Lego-klodser. Målgruppen er den samme, hvor de sjoller. Mikkel Mund, David Benja, hide out, motherfuckers. I ved, hvordan vi gør det der.